til det, den der opgave der med fiktion. 30 minutter har vi. Men det er bare som, jeg ikke rigtig, jeg kan ikke rigtig forklare det der fiktion. Jeg synes, det er svært, hvad vi skal sige, og hvor vi skal starte, og hvordan man får sagt det, så man forstår det til en 7. klasse. Ja, jeg er helt blank. Altså, har I styr på det? Jeg har ikke sådan ret styr på det i hvert fald. Nej, det ville bare være godt, hvis vi havde et eller andet til at starte med. Altså, dengang jeg gik i skole, der havde vi bare en vildt god lærer. Han var vildt god til at fortælle om forskellen mellem fakta og fiktion. For at forstå, hvad fiktion er, så bliver vi først nødt til at vide, hvad genre er. Genre er et ord, der stammer fra latin og betyder slægt eller art. Det vil sige, det er ligesom det, der bestemmer inden for den her kategori. Når vi snakker om genre, så I kender til filmgenre. I har alle sammen set, at der er actionfilm, der er krimifilm, der er drama og kærlighedsfilm. Det er de genre, det er typisk der, man bruger ordet genre i hverdagen. Men genre findes faktisk overalt, hvor vi er i hele vores hverdag. For eksempel, så er der vel nogle af jer, der har lagt mærke til, når jeres forældre får de her rudekuverter. I ved, de små konvolutter med et vindue i. Det bliver de typisk ikke særlig glade for. Og det er fordi, at der er en bestemt kode tilknyttet de her kuverter. Det vil sige, når man får en kuvert, så får I regninger. Regninger er jo ikke rart, men grunden til, at jeres forældre kan se det, det er jo på grund af den her kode, som det her brev, det ligesom indikerer. Ja. Er det fordi, det ser sådan der ud, så ved man det? Lige præcis. En rudekuvert, den ser ud på den her helt bestemte måde, så ved man, det er en regning. Når vi så snakker om genre og snakker om fiktion, så har vi fiktion er en af hovedgrenene i genre, når vi snakker litterær genre. Altså genre fra bøger. For at forstå fiktion, bliver vi nødt til at have modparten, som er fakta. De to ting kan man sætte op mod hinanden, som jeg har vist her på tavlen. Når vi snakker fakta, så har vi noget, der er virkelighed, hvorimod fiktion, det er fantasi, altså det modsatte. Virkelighed, det er for eksempel, hvis I læser i avisen. Det gør jeres forældre sikkert ret ofte. De læser i avisen ikke så meget for underholdning måske, men for at vide, hvad der sker ude i verden. De stoler på, hvad der står i avisen. Ergo, det er virkelighed. Hvorimod fantasi, hvis de sidder og læser en bog, hvis I læser en bog, så er det typisk for underholdningen. Derfor så er det noget, en forfatter har skabt for at underholde læseren. Og det er typisk altid fantasi. Så har vi to ord her, som vi måske ikke kender så godt. Objektiv og subjektiv. Fakta, det er objektivt. Fakta, det er noget, du ser udefra. Du har ikke en mening om det. Det gør dig ikke glad eller ked af det. Det er simpelthen, du fortæller bare, hvordan tingene er. Det kalder man at kan fortælle noget objektivt. Hvorimod subjektivt, så er det lige pludselig noget, du har en holdning til. For eksempel, at hvis du ser en bil, så kan du sige, den har 4 hjul. Det er objektivt. Det er der ikke nogen tvivl om. Hvorimod, hvis du siger, det er en fed bil det her, så har du det subjektivt. Du har dine egne følelser med i det. Derudover, fakta er informerende. Igen, hvis vi tager avisen, jamen, den informerer dig om noget. Den giver dig nogle informationer. Det er det, du bruger det til. Hvorimod at fiktionen, jamen, det er underholdning. Det er simpelthen noget, du gør for din egen underholdnings skyld. Viden, fakta er viden. Det er igen, det er lægger sig op af virkelighed. Det er simpelthen noget, man ved. Hvorimod at fiktion, det er netop det her, som jeg sagde, at det er følelser. Altså det er noget, der sådan, det vækker noget inde i dig, og det bliver brugt som en underholdningsting. Så til sidst har vi hernede, som nu dækker sig fuldstændig op af det første, sandhed og løgn. Fakta, det er sandhed. Man kan godt få noget fakta, der er forkert. Man skal ikke altid tro på alt, hvad man læser. Men som udgangspunkt skal man altid stole på, at når du læser en faktatekst, så er det sandt. Det er sandheden. Hvorimod fiktionen, det er en løgn. Fiktion, det er simpelthen, du kan sige hvad som helst. Det er fuldstændig, det er helt op til forfatterens egen. Og det eneste forfatteren han skal, det er bare at sørge for, at læseren gider læse det. Og det gør man typisk med en masse gode løgn. Ja. Godt. Nå, så fik vi jo styr på, at der var 3 grene under fiktionen. Ja, det var ret fedt. Ja, skal vi ikke starte med drama, tænker jeg?
Jo, det var Ibsen, og jeg synes, jeg har kigget lidt på det, jeg synes simpelthen ikke, der er noget, der er så interessant. Er det dukkehjemmet, du tænker Ja, på? lige præcis. Ja. Man var blevet tæsket rundt i det selv, ikke? Og 7. klasse. Og I det hele taget så er der ikke meget sådan, synes jeg, gammel dansk drama, der passer godt til udskoling. Altså jo, men det er jo bare så røvkedeligt. Ja, altså jeg synes, Holberg, hold kæft, hvor var det tungt, mand. Det synes jeg nu ikke helt. Jeg kan huske en gang fra folkeskolen, da vi læste i den her bog af Holberg. Det var meget spændende. Godmorgen, Sivnem. Godmorgen. Er I friske? Nej, det har været hårdt i går. Ja. Nå, men i dag skal vi snakke om drama. Er der nogen, der ved et eller andet om drama? Noget, de vil byde ind med? Jesper? Ja, er det ikke sådan noget, man ser i teateret? Jo, det er det nemlig. Det er rigtigt. Isabel? Altså kan det ikke også være, når der sker noget vildt? Noget vildt? Jo, det kan der sagtens ske. Altså, noget vildt. Prøv at sætte nogle ord på. Altså, hvis der er nogen, der er op og skændes, eller og nogen, der er ked af det, altså så der sker noget følelsesmæssigt vildt. Ja, det er rigtig fint, rigtig flot. Er der andre, der har noget? der er sådan nogle, der de siger sådan nogle replikker. Replikker, ja. Kan vi få nogle flere ord på de replikker? Hvis vi nu har 2 mennesker, der står på en scene og snakker sammen. Er der nogen, der ved, hvad vi kalder det? Isabel? Det er en monolog. Nej, det er ikke en monolog. Er der nogen, der kan svare på, hvad en monolog egentlig er? Katrine? Det er i hvert fald det modsatte af en dialog. Det er rigtigt. Og hvad er en dialog så? Det er, hvor nogen snakker sammen. Ja, lige præcis. Det er, når der er 2, der står og snakker sammen. Og en monolog, det er så, når der er en person, der snakker højt med sig selv. Ja, godt. Vi skal jo snakke om drama som genre. Og når man har med drama at gøre, så skelner man mellem 2 hovedformer. Der er komedien og tragedien. Og er der nogen, der ved, hvad tragedie det betyder? Jesper? Det er sørgeligt. Det er sørgeligt, ja. En tragedie, det er, hvor at stykket det ender sørgeligt. Altså det ender ikke med, at helten han vinder. Det ender altid med, at han taber, og ja, det ender i en tragedie. Er der så nogen, der ved, hvad komedie det er så er? Yes. Det har jeg set med Eddie Murphy. Med Eddie Murphy, det er rigtigt. Ja. Kan du sætte nogle flere ord på end Eddie Murphy? Det er rigtig sjovt. Det er rigtig sjovt, ja. Katrine? At det er ikke ham, der spiller med i Men in Black, vel? Nej. Men det må også være sådan en, fordi den er sjov. Ja, det er nemlig også en komedie. Hvad er det med komedier, Isabel? Er det noget, hvor man gør grin med noget? Man gør grin med noget. Hvis vi har en person, som for eksempel er enormt sur altid, så i komedien, så gør man ham ekstra sur og gør rigtig meget grin med den sure... Altså man overdriver, eller hvad? Man overdriver, det er nemlig rigtigt. Godt. Nu skal I alle sammen tage jeres Ludvig Holberg op fra tasken. I har jo læst den hjemme. Stykket, der hedder Erasmus Montanus, skrevet af Ludvig Holberg, og det er jo en komedie. Og vi snakkede jo om før, at i komedien, der overdriver man rigtig, rigtig meget. Og det skal vi nu prøve at se i det her stykke. Og jeg vil selv lave et lille mini-teaterstykke med en af jer elever. Så er der nogen, der har lyst til at komme op frivilligt? Nej. Så vælger jeg jo. Sif, vil du ikke komme herop? Jeg har glemt min bog. Har du glemt din bog? Så må du kigge med her hos mig. Og så tager vi lige den der af. Godt. Har du lyst til at være Montanus? Ja. Ja, godt. Nu sætter jeg lige ind i, til dem, der lige ikke er helt klar over, hvor vi er, sætter jeg lige ind i, hvor vi er henne i stykket. Erasmus Montanus har studeret i København, og er nu kommet hjem til hans bondeby, hvor familie og venner bor. Og Erasmus Montanus er ifølge ham selv blevet meget, meget klog, og nu skal vi se i det her stykke, hvor klog han er blevet. Godt.
Sif, du starter bare fra mor Lille. Ja. Mor Lille, jeg vil gøre jer til en sten. Ja, snak. Det er en mere kunstigt. Nu skal I få det at høre. En sten kan ikke flyve. Nej, det er vist nok. Undtagen man kaster. I kan ikke flyve. Det er også sandt. Er mor Lille en sten? Ja. Er der nogen, der er klar over, hvad der foregår her? Isabel? Altså, det er en dialog? Ja, det er det. Var der nogen, der kunne se, hvor der blev spillet, altså overspillet, hvor ironien ligger i det her stykke? Jesper? Mor er jo ikke en sten. Nej, mor er jo ikke en sten, vel? Hvad med dig, Sif? Har du noget til for dig? Jeg har ikke læst. Du har ikke læst, nej. Men det var i hvert fald et stykke af Ludvig Holberg, Erasmus Montanus. Nå, men det var da dejligt styr på det der drama. Ja. Men skal vi gå over til lyrik? Ja, Der det er synes jeg. Det synes jeg. Altså, nu I skal lige høre, jeg havde jo i folkeskolen, ikke, den bedste lærer. Altså, hun var måske lige en tand for meget nogle gange, men altså, hun levede så virkelig ind i undervisningen, når vi havde om lyrik. Altså, det var så godt. Ja. Nå, hvor fedt. Ja. Var det sådan noget salme? Ja, men altså, der var meget. Der var noget Grundtvig og sådan noget, men altså, vi var også inde over noget Benny Andersen. Det var faktisk ret godt. Det var faktisk rigtig godt. Det var det også, fordi de der digte, de kan godt være lidt... Jamen, den kan man jo blande utrolig meget. Altså, der er både noget nutidigt og noget gammelt. Og... Altså, alt er jo nærmest lyrik. Altså, jeg er jo LOC. Ja. Ja, LOC, ja, det er Yogaen. Ja. Ja, ej, der er faktisk rigtig meget. Det er slet ikke så svært. 7 dage, I må godt tage at spørge fra. Vi skal synge Svandes Lykkelige Dag, så det gør I lige. Kom så. Ja, det er godt. Og I skal huske at synge godt med, det er vigtigt. Så I skal være klar nu. Ja. Se hvilken morgenstund, solen er rød og rund, Nina er gået i bad, jeg spiser ostemad. Livet er ikke det værste man har, og om lidt er kaffen klar. Ej, det er så godt. Hvor er det dejligt. Hvad er det nu vi har op? Kan I huske det? Vi har haft de sidste 2 uger. Lyrik, det er flot. Ja, det er godt. Det er under det her fiktionsbegreb. Den måde, at lyrik skiller sig ud på for de andre genrer, kan I huske dem? Det er noget med, det er korte strofer, vers. Ja, det er, hvordan er det nu? Det er rigtigt. Der er de her strofer, og så er der de her små verser med linjerne. Det er rigtigt. De er tit sådan grafisk opdelt og ser flot ud på siden. Det gør man rigtig meget ud af. Fordi det handler om med de her, som jo kan være, når vi snakker om lyrik, så snakker vi jo om salmer og digte, sange, ja, det er rigtig flot. Rap, ja, lige præcis. Når vi har det, så snakker vi om, det er sådan komprimeret af følelser, vi skal have nogle følelser frem. Hvis jeg har siddet og skrevet noget, Benny Andersen har siddet og skrevet det her, så er det fordi, vi skal have nogle følelser frem i Jaggers. Vi skal have nogle ord, som vi associerer til noget godt og noget lækkert. For eksempel, når jeg hører kaffe, så tænker jeg, en god morgen, eller sådan en lugt, ikke også? Så hvis man skal kaffe, så har man tænkt rigtig meget over det. Noget, der ellers gør sig gældende, det er jo det her med, at der kan være nogle rim, der er en melodi, der er en tone i det. Det gør også, at vi kan få nogle følelser frem. Det kan godt være, at det ikke er noget, vi synger. Det kan være, at det er noget, vi læser. Men rimene gør, at der på en eller anden måde kommer en melodi i det alligevel. Så noget af det, som I kunne associere til, det kunne fx være en bil, der speeder op, eller løbe igennem noget græs en dejlig sommerdag, eller det kunne være at åbne en cola, der lyd, ikke? Så tænker man, hvad tænker man på, når man åbner en cola? Altså... Froderen. Ja, og tørst. Jeg bliver helt vildt tørst, når jeg hører den der lyd. Ja, lige præcis. Ja. Og så er de der billeder, hvor jeg så drypper ned af colaen og smelter noget vand, og man bliver tørstig. Det er cola. Ja, lige præcis. Og det er jo det, som vi skal have frem i de her digte og sange, hvor at i for eksempel en episk fortælling, en novelle eller noget, der er det sådan handlingen. Der er en historie, det er vigtigt med historien. Her er historien ikke lige så vigtigt, det er følelserne, der er i spil. Det er alt det, som vi associerer til, når vi hører det. Så lad os lige synge den næste sang, som står på side, det er side
168. Ja, så mangler vi bare Epik. Ja. Nej, jeg havde den dårligste lærer. Altså, han kørte bare derudad med arktalmodeller og alt muligt, og vi sad bare og kunne bare ikke følge med til sidst. Altså, det var simpelthen for meget, så jeg forstår faktisk. Jeg er slet ikke med på det. I eventyret af hos Ender som fyrtøjet møder vi en soldat, som er subjekt. Subjekt møder en heks, som hjælper med et træ, som kan få en masse guld og penge. Heksen altså hjælper, og bagefter flytter han ind i byen og har fået en masse penge, hvor han går på tur. Derefter finder han ud af, at der er en dejlig prinsesse, der bor i slot, og prinsessen bliver så opgivet. Efter han finder ud af, at han skal have opgivet, så bruger han 300 for at få prinsessen hjem til sig selv. Derefter så begynder kongen ikke at lide ham. Derefter så finder han ud af, at han bliver nødt til at gøre noget, fordi kongen kommer efter ham og sætter ham i fængsel. Når han sidder i fængsel, så... Jeg kan ikke følge med, lærer. Jeg synes, det... Jamen, så bliver du bare nødt til at lytte efter, når jeg snakker, ikke? Soldaten får noget som mål, og det får han, når han får alle 3 hundene at spise kongen og dronningen, så bliver han selv konge og har hele kongeriget for sig selv. Ja, det lyder godt nok også op ad bakken. Altså, vi havde faktisk en rigtig fed lærer til at forklare det her. Rigtig godt. Vi fortsætter, hvor vi slap sidst. Kan I huske, hvad vi havde om? De der tekster, Ja. som... Det var noget med fiktion. Ja, det er rigtigt. Ja. Vi lavede brainstorm og... Der var også noget med fakta. Ja, det er rigtigt. Fakta. Det tager kun 5 minutter. Vi havde fakta og fiktion. Det er rigtigt. Hvad er fiktion, Jesper? Fiktion, det er noget, der ikke er virkeligt, ikke er rigtigt. Det er nemlig rigtigt. Og hvad har vi så herovre? Det er jo modsat. Ja, hvad er det? Noget, der er rigtigt. Det har ikke noget med virkeligheden at gøre. Det er rigtigt. Er der nogle andre ting, som kendetegner fiktion? Det er noget, man læser, fordi man skal have underholdning. Ja, rigtig godt. Det er rigtig godt. Og hvad er det lidt mere herovre? Hvad er det? Det ved jeg. Hvad er det? Det er, hvis man for eksempel skal have noget at vide, måske, at man kan blive informeret. I en avis. Ja, nemlig. Rigtig godt. Nu skal I høre, i dag skal vi arbejde med 2 forskellige tekster. Jeg vil lige læse noget op for jer. Og så skal I fortælle mig bagefter, hvad det er for en slags tekst, om det er fakta eller fiktion, og hvordan I kan se, om det er fakta eller fiktion. Det er et udklip. Jeg starter med en historie om døden. Det er en pige, der kommer ned i sin stue, og så møder hun døden dernede. Døden roder i sin mappe og i alle sine papirer. Jeg er kommet for at hente, lad mig se, jeg er kommet for at hente din far, eller din mor, lige et øjeblik, så skal jeg være der. Nej, siger pigen. Jo, ridser døden, og kan ikke finde rundt i alle sine papirer. Til sidst opgiver han og siger, lige meget. Hvem du helst vil af med, din mor eller din far? Men jeg vil da ikke af med nogen af dem, siger pigen. Men det skal du. Vælg en. Døden lægger alle sine papirer ned i mappen igen. Kom, vi har jo ikke hele livet. Pigen er meget tør og stille i munden. Døden ser på sit ur. Jeg har godt nok sovet over mig, siger han. Jeg kommer igen i morgen ved samme tid, og så har du tænkt over det. Og så siger du, om jeg skal tage din far eller din mor. Jamen, siger pigen. Det er en sjov idé, siger døden, og kravler ud gennem vinduet. Der er ikke så mange sjove idéer i mit arbejde. Tro mig. Ja, det var det lille udklip. Hvad er det for en tekst, det her? Ja, Jesper? Det er fiktion. Ja, og hvordan ser du det? Man kan ikke snakke med døden. Nej, det er nemlig rigtigt, så det er noget, der er opdigtet. Ja. Er der andre ting? Ja, døden findes i hvert fald ikke sådan fysisk. Det er derfor, man ikke kan snakke med ham. Ja, er der nogen, der kan huske, hvad det hedder? Når man på den måde laver et billede af... Det er en metafor. Ja, det er en metafor. Rigtig godt med det.
Er der andre ting her, som giver jer et tegn om, at det er fiktion? Den er spændende. Ja, fordi hvad er det, den gør? Den arbejder med nogle følelser. Ja, rigtig godt. Rigtig godt. Så det er nemlig en fiktionstekst, det her. Vi skal arbejde med 2 tekster. Vi skal arbejde med den her, og så deler jeg sådan en tekst ud her til jer lige om lidt, som I skal læse i grupper. Og fortælle mig, om det er fakta eller fiktion, og vise mig tegn på, I skal vise hinanden fortælle tegn på, hvorfor det er en fiktionstekst. Er I med på det? Ja. Jeg deler ud. Yes. Okay, men så har vi jo sådan set styr på det, har vi ikke? Vi har styr på fiktion som overordnet begreb, vi har styr på epik, vi har styr på lyrik, og vi har styr på drama. Ja. Så hvad med, vi bare kommer i gang med at få lavet den film? Ja. Lad os gøre det. Sikkert. La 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 la.